altid troet, du var vegetar. Jeg har bare valgt til frokostordning i kantinen. Jeg prøver at spise lidt mindre kød. Og sådan, ja, det er varieret kost. Jeg kunne i hvert fald ikke åbne dørene, og jeg hæv og sled i dem, og jamen, håndtagene var også varme, og så... Ja, så eksploderede dørene nærmest indenfra. Jeg så godt det hele, Kasper. Ærligt talt, du skal droppe ham. Han fortjener ikke alt det, du gør for ham. Det er okay. Nå, ved den anden kendt ikke? Det er jo ligesom hunden, der ruller om på ryggen, når de får tæv. Kasper, hvor er selvrespekten? Hvorfor ikke behandle folk, som de behandler dig, øje for øje? Det passer ikke. Hvorfor ikke gøre alt, for at det lykkes? Men jeg gør jo alt. Henter bajer og river blade. Du har ikke gjort alt endnu, Kasper. Kasper, jeg er dig. Jeg er din ønsker. Jeg er dit begær. Jeg er alt det, du altid har skammet dig over. Jeg har det ikke følt skum. Endelig har du prøvet at give slip, du altid. Der har været så meget potentiale, at jeg endelig får lov til at komme ud. Lad mig ind, at du kommer til at få et sørgeligt liv. Fordi du har bare haft det så nemt altid.